Kriser opstår, når noget uventet sker, og du pludselig står i en situation, hvor alt virker kaotisk og håbløst. Så her er 5 gode råd til, hvordan du kan håndtere en krise. Hold fast i dine rutiner. Genkendelighed i hverdagen er med til at berolige dig. Forsøg derfor at holde fast i dine hverdagsrutiner med dit arbejde og fritidsinteresse. Så undgår du, at der kommer flere forandringer end dem, du allerede oplever. Det kan være hårdt at opretholde ens rutiner, når alt andet føles kaotisk. Prøv derfor at acceptere, at rutinerne ikke bliver udført på samme niveau som før. Det er vigtigt at få sin søvn, særligt hvis du befinder dig i en krise. Det er nemlig, når du sover, at din krop og dit sind restituerer, og dine stresshormoner falder. Prøv derfor at skabe et sovemiljø, hvor det er rart at være. For eksempel, hvor det er roligt og køligt, og der er en god madras. Sørg desuden for at holde døgnrytmen både i hverdagen og i weekenden, og prøv at komme ned i gear inden sengetid. Benyt dig af de ting, der beroliger dig. Det kan for eksempel være meditation, dæmpet belysning, musik eller en god bog. Sæt tid af til dine bekymringer. Det er normalt at bekymre sig, når man er midt i en krise. Føler du, at dine bekymringer tager overhånd, kan det hjælpe at sætte 10-15 minutter af om dagen til dem. På den måde kan du genvinde kontrollen over bekymringerne. Når du mærker, at du begynder at få bekymringer, så gå ikke ind i dem. Bemærk, hvad de handler om, og lad dem forsvinde stille og roligt igen, og mind dig selv om, at du vil tænke på dem senere, når du har din bekymringstid. Forsøg at bruge tid på bekymringerne i det samme tidsrum hver dag og senest 2 timer, inden du skal sove. Accepter dine reaktioner. Det er normalt at reagere, når man er ramt af en krise, og det hjælper ikke altid at skubbe reaktionerne væk. Forsøg i stedet at konfrontere dine tanker og indtryk. Vend dem gerne med andre, så du får greb om, hvad der reelt er sket. Det hjælper nemlig at folde forløbet ud og få sat ord på. På den måde får du en fornemmelse af, hvordan du havde det før, under og efter hændelsen, og bliver bevidst om, hvad der er det vigtigste at fokusere på og få kontrol over midt i alt kaoset. Derfor er vores sidste råd også: tal med nogen. Gerne en, som får dig til at føle dig tryg, så du ikke holder tanker og følelser tilbage. Selvom det kan være vanskeligt, hjælper det nemlig at dele sine tanker med andre. Hvis du har nogen i dit netværk, som er oplagt at tale med, så gør det. Du er også altid velkommen til at kontakte Bedre Psykiatris pårørende rådgivning. Vi har stor erfaring med at rådgive pårørende, som står midt i kaos, sorg og frustration. Som pårørende til en med alvorlig psykisk sygdom, er det desuden muligt at få en henvisning fra din egen læge til en psykolog.